Hvad for noget ulovligt har Paluk og Mommy gjort, og hvad er hemmeligheden bag deres kæmpe succes? Få svaret på dette og meget mere i denne video, hvor vi tager et kig på 8 ting, du ikke vidste om Paluk og Mommy. Husk at se med til slutningen for at vinde et shoutout, men lad os så komme i gang. Fact nummer 1. Som mange af jer nok ved, så hedder Paluk og Mommy i virkeligheden Jonas og Kasper. De har bare kombineret deres efternavn. Jonas blev født den 5. maj 1999, og Kasper blev født den 26. oktober, også 1999. Det gør dem begge 22 år gamle på tidspunktet af denne video. Jonas har stjernetegnet tyren, hvilket er en rolig person, som ikke lader sig ophidse så let, og Kasper har stjernetegnet skorpionen, hvilket er en person, som lader sig føre af instinkt, følelser og sanser. Lyder det som gode beskrivelser af Paluk og Mommy? Lad mig vide det i kommentarerne. Fact nummer 2. Paluk og Mommy har været venner i rigtig lang tid før YouTube. De kommer begge fra Gug, som ligger tæt på Aalborg. Der bor de begge to i rækkehus på samme vej med en afstand på 100 meter mellem dem. De har gået i den samme børnehave og samme folkeskole, så man kan sige, at de har stået sammen, siden de var helt små. Fact nummer 3. Lige nu har Paluk og Mommy taget dansk YouTube med storm. De er nogle af de hurtigste groende YouTubere her i Danmark med over 100.000 subscribers på deres hovedkanal. I alt har de 32 millioner visninger på deres kanal. Det svarer til, at hele Danmarks befolkning har set en video fra dem over 5 gange. Det er ret vildt at tænke på, især når de bliver ved med at vokse hver dag. Dog har det ikke altid været sådan. Vi har lige ramt 50.000 subscribers, og det er mega fedt. Dette fantastiske fællesskab bliver ved med at gro, så hvis du gerne vil være en del af det, så subscribe dig lige. Det er helt gratis, du får fede videoer hver uge, og så kan du altid ombestemme dig. Fact nummer 4. Paluk og Mommy skabte deres kanal helt tilbage i 2019, men der gik nogle måneder, før de faktisk uploadede noget. Den 1. december 2019 lagde de deres allerførste video ud, hvor de sagde, at de ville rejse ud i 6 måneder. På det tidspunkt havde de næsten ingen subs, så det var en ret risikabel ting at gøre, for hvad nu hvis ingen så med? Men heldigvis gav denne idé på det, og siden da har Paluk og Mommy vokset helt afsindigt meget de sidste 2 år. Hemmeligheden bag deres succes var nok, at de var 2 venner, som havde det vildt sjovt og hele tiden var ude på spændende eventyr. Giv dem et år mere, og de er nok en af de største danske kanaler her på YouTube. Fact nummer 5. De 2 venner er jo kendt for at rejse hele verden rundt. Men hvor mange steder har de egentlig været? Svaret er rigtig mange. Så mange, at det kan være svært at tælle. De har været på Island, i Uganda, Dubai, Maldiverne, Zanzibar, Australien, Singapore, Kina, Myanmar, Thailand og mange, mange andre steder. Man kan med sikkerhed sige, at det er de danske YouTubere, der har besøgt allerflest steder i verden. Husk, at du kan få fat på de fedeste, mest utrolige trøjer til dinosaurfans og smarte detektiver. Der er også kommet en kæmpe UFO-musemotte, så husk at tjekke min merch ud med det første link i beskrivelsen. Fact nummer 6. I en video er drengene gået op på et bjerg i Hawaii på ulovlig vis. Det kan være ret farligt, og hvis man ikke passer på, kan man seriøst komme til skade. Dog kender Kasper alt til skader, for han har været igennem ret mange i sit liv. Før sin 18-års fødselsdag fik Kasper en skalle lige i næsen, så den brækkede. Avs. En anden gang brækkede han sin arm, da han cyklede med en fiskestang. Fiskestangen satte sig fast i hjulet, han væltede og landede på sin arm. Fact nummer 7. Det kan godt være, at du har set Jonas på skærmen på YouTube, men det kan faktisk også være, at du har mødt ham uden at huske det. Han har nemlig arbejdet i forlystelsesparken Forop Sommerland i 6 år. Så det kan godt være, at du er blevet spændt fast af Jonas, eller måske har han skudt på dig med en vandpistol. Det blev jeg nemlig, da jeg var derovre. Jeg har også lavet en video om de 10 vildeste rutsjebaner i verden, så den kan du tjekke ud lige deroppe. Fact nummer 8. Paluk og Mommy er faktisk nogle ret store madfans, men ikke helt inden for dansk mad. Det ser ud til, at når man rejser så meget, så finder man også mere interessant mad at spise. Kasper hader for eksempel råbrød, løvpostej og remoulade, men elsker asiatisk indisk mad, som for eksempel mukbang makhani. Inden for sødsager, så er Jonas' livret chips med dip, så det er måske ikke så eksotisk alligevel. Måske lidt tilfældig information, men hvis man er super fan, så er det bare noget, man skal vide. Men nu kommer quizzen, hvor du kan vinde et shoutout. Først skal du lige give et shoutout til vinderen af sidste videos quiz, og det er Alex Sørensen. Tillykke Alex Sørensen, du har besvaret alle spørgsmålene fra sidste video rigtigt, og får nu din plads i denne video. Alex har ikke nogen videoer på sin kanal, men han har stadigvæk vist, at han ved en hel del om vilde forlystelser. Så giv ham en kæmpe hånd, og husk, at du altid kan tjekke hans kanal ud med linket i beskrivelsen. Men videre til quizzen. Er du klar? Spørgsmål nummer 1. Hvad er Jonas' stjernetegn? A. Skorpion.
B. Vandmand eller C. Tyr. Spørgsmål nummer 2. Hvad for noget mad hader Kasper? A. Toastbrød. B. Rugbrød. Eller C. Wienerbrød. Spørgsmål nummer 3. Hvor besteg de et bjerg på ulovlig vis? A. Asien. B. Spanien. Eller C. Hawaii. Har du alle svarene? Super! Skriv ned i kommentarerne, og så vælger jeg en tilfældig person med alle svarene rigtigt og giver mig shoutout i den næste video. Like og subscribe for at gøre dine chancer om at vinde 3 gange større. Det bliver i hvert fald meget lettere at vinde, og så støtter det kanalen utrolig meget. Men ellers var det alt for denne gang. Jeg håber, du har nyttet at se med, og så ses vi i den næste utrolige video.